Glædes YouTube. I dag skal jeg sige, hvorfor jeg kan lave så mange videoer. Og det er ikke fordi, at jeg ikke har tid. Det er bare fordi, når jeg kommer hjem fra skole, så er jeg bare lidt træt og alt muligt. Så ja, jeg er bare virkelig træt og godt vil være inde og hygge lidt og bare sådan være lidt stille og rolig og kigge lidt på min iPad. Og så finde nogle gange blomster frem, hvis jeg vil. Så jeg er bare lidt træt, når jeg kommer hjem. Så derfor jeg laver så mange videoer. Så ved jeg også det. Jeg skal lige finde noget. Så kommer jeg igen. En vild lille forhold. Den er vigtig lille. Og så den her. Den er vildt stor. Og de begge to er mine. Nu skal vi vise noget. Den her har jeg nede i børnehaven. Det går tilbage. Og det kun er mælkekartoner. Så har jeg også fundet en skot. Okay. Ja, så er det faktisk bare det. Så værsgo. Farvel. Husk at like, comment, subscribe. Yeah, baby.